Hej og velkommen til episode 3. Ja, velkommen tilbage. Da. For helvede, der er ikke så meget lys herinde. Det er bare den, der ligger. Dish. Kæft, jeg er altid en smidt ned af gulv, mand. Laver du ikke lige iron? Eller laver jeg overhovedet noget? Selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg kan ikke se noget. Jeg laver altså lidt guldæble, fordi jeg vil gerne have et guldæble. Og det Yes. Me. In. kommer der også lige en tutorial på guldæbler her, hvordan man gør det. Golden apple! Kræften, hvis der er en tutorial. Lad nu være, din dumme dør. Okay, let me eat this shit. Do you eat shit? Ej, hvor er det fail egentlig. Hvad fanden du lavet pøsseplate? Dude, jeg spamklikker den her. Og vi har ikke tænkt os at sove, Mads. Kræften, det er rigtigt. Hvad? Vi har ikke tænkt os at sove, vel? Nej. Vi kan godt lide creepers, nemlig. Ej, vi hader dem. Det kunne dig, der dør creeper. Lave. Du dør ikke af sådan noget. Jeg dør kun af sådan nogle tabere, som gas og sådan noget shit. Jeg springer mig selv i luften. Nu går jeg ned i den gamle mine. Jeg skulle bare lige finde ud af, hvordan jeg kommer ned. Nu prøver jeg at lave lidt af den her. Hvorfor har jeg 2 iron pickaxes? For helvede, den der skal ikke være der, jeg hader den. For helvede, hvorfor er det egentlig mig, der står og laver alt det her? Jeg er Sjælland, what fuck? ikke... Nu kæft. Okay, jeg kommer ned til dig nu. Så grimt det der. Hvor er du egentlig? Hernede, hvor der er et masse... I don't know. Er det dig, der har lavet sådan en er for trappe ned? Jeg har lavet en sidste trappe. Det er det fede. Det er tæt på, den er vigtig. Over en dungeon? Nej, det var bare det gamle. Det var det, jeg sagde. Hvad var der? Din handicap. Fucking lækker, nu vil man komme tilbage. Så rundt ned i lave ind, og så kommer man tilbage. Lol. Okay, nu er det altså lidt tricky det her. Fordi at nu skal jeg ned igen. Okay, jeg ved ikke om jeg tør det her. Jeg ved jeg dør nu. Jeg dør nu. Okay, jeg ved ikke jeg dør, men jeg tror faktisk jeg dør. Har jeg glemt torches? Ja, jeg har. Selvfølgelig har jeg det. Save the torch. Prøv at se, nu finder jeg et diamond. Det er bare fucking fedt. 3 gange ned. 1 2. Man kan ikke høre det næsten, Mads. Hold kæft. Kan man nu? Nej, det kan man godt. Gælder nu, ja. Det var her, du døde, Nikolaj. Og jeg tror bare, jeg sætter ild i dem for at få liv. For at få lys. Jeg hader edderkopper, jeg hader skeletter, jeg hader zombier, jeg hader skeletter mest, fordi jeg rammer ikke for afstand. Du rammer som røv! Prøv at lade den sidste være. Helvede! Bedrock! Det er her, man finder diamond, i hvert fald for mig. Not touch me, you son of a bitch. Jeg dræbte dem. Don't say I'm a dude. Okay, min pige.
Diamond, min ven. Diamond, min ven. Igen. Lad din ven. Jeg har et vist sangtalent. Tror jeg alle godt ved. Wow. It's a replica. It's a replica. Nu går jeg altså op. Nu hygger jeg mig ikke noget mere. Der var sådan en, hvad nu det hedder? Rim. De der miner. De der forladte miner eller sådan noget. Jeg er en fucking engineer. Nej, du var ikke ved en forladt mine, vel? Fucking cave spider. Mads, var du en forladt mine? Ja. Og du går ikke væk, Mads. Nej. Tror du kigger, hva'? Jeg skal... Har nogen sagt, at jeg havde spændvæv? For det gør jeg. Mads, vent lige på mig, jeg vil med ud ned og udforske. Har du overhovedet fundet... Mads, vi går lige op, Mads, vi går lige op. Mads, vi går lige op, og så mødes vi derhenne. Mads, i næste video mødes vi derhenne. Så se med i næste video, hvor vi er nede i en dungeon. En rigtig stor en. Hej hej.